Ej, det vil jeg gerne vise mine kaniner. Jeg ved ikke helt, om man kan se hele haven, men jeg skal bare vise dem. Jeg ved ikke. De er ude et eller andet sted, tror jeg. Der er de. Jeg kan se dem. Det var min brors der, og det er min. Det er jeg kaniner. Hej, hej. Så skal jeg lige ja, det tror jeg. Vi bor på en bondegård. Her er de gravet et hul hen i hønsene. Han tilpasser. Jeg ved ikke helt, om vi skal se. Jeg skal bare ind til dem. Jeg kan i hvert fald godt høre dem. Jeg ved ikke, om vi kan det. Det kan jeg. Jeg bor herinde. Jeg skal lige en gård. Hønsegård. Nu tror jeg, de kører. Der er også nogle, tror jeg. Sådan der. Den er bare lidt stram. Den er velkommen. Derovre, den hvide min. Den ligger der, hvis I kan se. Den er der. Der er stribe. Der er sorte på her. Det blæser lidt. Hvis I vil se flere af de her videoer, så husk at smide en like. Hvis jeg får 100 likes, så laver jeg en til video.